Det er ligesom det her endelige sammenbrud af den gamle verden, af det 19. århundredes verden, som jo havde været under opløsning i årene op til. Altså, vi har alt det der med Nietzsche, der erklærer Guds død, Freud kommer med psykoanalysen, Darwin kommer med arterne som rindelse osv. osv. Altså, vi har hele den her opløsning, som ligesom leder frem til det her sammenbrud i 1914. Og så kommer der den her meget lange, meget væmmelige krig, og som jo i stor udstrækning var en skyttegravskrig. Og hvor noget af det, der blev var en af de store plager, det var jo gasangreb. Og det sjove var, at op til 2. verdenskrig, der havde man al mulig træning med gasmasker og ditten og datten. Og så var der altså stort set ikke nogen gasangreb i 2. verdenskrig. Nå, men det er så nogle andre ting. Men det giver et helt andet perspektiv og en helt anden drejning og nogle andre betydningsnuancer, når man lægger den der historien i forlængelse af 1. verdenskrig. Og den forrykning der, altså gør jo også, at den bliver lidt mere flyttet fra, hvad skal man sige, altså Townsend og hans jævnaldrende, hele den generation, ikke, hvor at når, hvis man siger 2. verdenskrig, så bliver det altså meget specifikt de der krigsbørn, hvoraf nogle af dem altså kom til at udgøre de store 60'er bands, ikke? Og især når man så sætter det ind i en stram kronologi, så bliver det jo ligesom endnu mere, ikke? Så kan man sige, okay, så har vi senførende der, vi kommer op igennem 50'erne, og rock'n'roll kommer frem, og så dør rock'n'roll ud der i slutningen af 50'erne, og så kommer beatboomet der i de tidlige 60'ere. Altså, så er den ligesom sat ind i en meget stram kronologi, og så hen mod slut-60'erne, så kommer der så en eller anden form for åndelig søgen, ikke? Altså, Beatles var jo også i Indien og så videre. Altså, så bliver den ligesom sat ind i sådan en meget stram kronologi der, hvor at den der mere svævende, mytiske kronologi, eller netop ikke kronologi, den der, hvad skal man sige, mytiske tid, hvor at der kan være gået få eller mange år, og det er svært at gennemskue lige hvor længe det ene er efter det andet, og så videre. Jamen, der er vi mere i den der eventyrverden. Altså, jeg har tidligere sammenlignet med Tone Rose, ikke? Nu skal du sove i 100 år, ikke? Altså, hvor 100 år skal jo heller ikke forstå sådan, så okay, det er altså et år på 365 dage, og det skal vi så have 100 gange. Det skal jo ikke forstå så konkret, de her 100 år. Og altså med i eventyr, der er tidsregningen ligesom en anden. Den her mere svævende tid og mere usikre fornemmelse end den strenge kronologi, altså det giver noget andet.